Bunker af breve på Amtsgården i Aalborg. En guldgruppe for en nysgerrig journalist, der leder efter nye historier. Hvem der dog blot kunne få lov til at kigge med i disse postbunker. Men det kan man faktisk, og endda helt uden at rejse sig fra sin egen stol på redaktionen. Nordjyllands Amt lægger nemlig ligesom de fleste andre kommuner og amter en postliste ud på internettet. Hver dag bliver alt post registreret og scannet, og allerede samme eftermiddag kan offentligheden se et kort resumé af 95% af de breve, der går ind og ud af amtet. Vi tilstræber at lægge så meget som muligt ud på vores åbne postlister og gøre dem så informative som muligt. Det vil sige, at vi skriver noget, som vi i hvert fald mener, at nogen i den anden ende kan bruge til noget at orientere sig om. Det er også derfor, at man ude på vores åbne postlister ikke bare vil se, at der står en ansøgning. Der står altid, hvad ansøgningen handler om. De 5%, der ikke er med på listen, er blandt andet politianmeldelser og personalesager. På redaktionen på DR Nordjylland er postlisten blevet et uvurderligt arbejdsredskab. Vi kigger den igennem hver eneste dag. I dag er der for eksempel 335 forskellige stykker post, som vi rører dem igennem alle sammen. Nogle gange giver det sig selv, at det her brev, det må vi have fat på. Andre gange så siger ens næse en, at der kan godt ligge et eller andet. Så vi beder under alle omstændigheder om at få en kopi af brevet. For eksempel har der været en diskussion mellem øjenlægerne oppe i Frederikshavnsområdet. Og nu kan jeg se, nu skriver der en øjenlæge igen til amtet. Så siger min næse mig, at der kan godt ligge en historie her. Og derfor beder jeg om at få aktindsigt i det brev. Formelt set kræver det en ansøgning om aktindsigt at se brevet, men i praksis er brevet kun en e-mail eller en telefonsamtale væk. Det er Søren Nielsen, journalist over på Nordjyllands Radio. Nu skal du høre, at jeg har fundet et dokument på postlisten, som jeg gerne vil have. Ja. Kan jeg få et journalnummer? Det er 2-16-3. Jeg kan ikke umiddelbart se, at der skulle være noget problem i det. Jeg læser det lige igennem, så helt sikkert selvfølgelig inden, og så smider jeg det i en fax til dig. Det vil sige, at det går hurtigt, og de fleste tilfælde er det ikke noget, der tager mere end nogle ganske få minutter. Men det er klart, at hvis det er større sagsmateriale, så kan der gå et par dage, hvis vi skal have streget en hel masse personnavne og personoplysninger ud. Nej, jeg ved ikke, om det er ekstra arbejde. Det er en del af mit arbejde. Det er sådan, jeg ser det. Efter kun 10 minutter er brevet på journalistens bord. Der var ganske rigtigt en god historie i det. Altså her er der en læge oppe i Frederikshavn, som føler, at han har alt for meget at lave. At amtet har gjort for lidt for at skaffe ham en kollega. Og det tager han nu konsekvensen af. Han stopper, han sælger sin praksis. Og resten af denne historie vil lytterne snart kunne høre i Nordjyllands Radio. Det er jo et fantastisk arbejdsredskab, fordi her hver eneste dag, så sender vi anmodninger afsted om at måtte se 10-15 breve. Og hvis vi bare får 1 eller 2 nyheder ud af det, så har det jo reddet arbejdsdagen for mig. Så det er et fantastisk arbejdsredskab.